Goddag og velkommen. Jeg vil nu fortælle jer kort om, hvad en firetaktsmotor er. Hvordan fungerer en firetaktsmotor? Jamen, en firetaktsmotor, de har nogle specielle komponenter med bestemte funktioner. De to vigtigste komponenter, det er helt klart stemplet her, som jo enten bevæger sig opad eller nedad. Men så har det jo naturligvis også en krumtrappe, som er med til at bestemme, om stemplet enten bevæger sig opad eller nedad. Og det er faktisk de to komponenter, med de andre også selvfølgelig, der gør det muligt for, at motoren kan gå igennem de her 4 takter. Men lad os starte med første takt. I første takt, den betragtes som indsugningstakt, for det her, der åbner indsugningsventilen op, og så kommer der noget benzin ind i cylinderen, og i og med at benzinen kommer, jamen så forstørrer vi volumet, og så presser det simpelthen stemplet nedad. Det er første takt. I anden takt, det bliver kaldt for en kompressionstakt, fordi at stemplet den bevæger sig opad og presser simpelthen alt den benzin opad, kort sagt. Og ventilerne, de holder sig lukket, som så resulterer i, at trykket og temperaturen, det stiger markant højt. I tredje takt sker der således en forbrændingstakt, fordi her der udløses en gnist af tændrøret i benzinmotoren, hvor at en lille gnist simpelthen tænder ild i alt benzinen inde i cylinderen. Det resulterer så i, at stemplen den går nedad, og trykket det stiger meget i starten af takten, og falder så derefter, desto længere stemplet kommer ned. I fjerde takt, det bliver kaldt for udstødningstakt, og det er her, hvor at stemplet bevæger sig opad igen, med udstødningsventilen åben. Det vil sige, at gassen, som befinder sig inde i cylinderen, den bevæger sig udad. Og det er det, vi ser, når vi kører vores bil. Jamen så ryger noget gas bagfra. Det var kort forklaring om, hvordan en firetaktsmotor fungerer. Vi har første takt, som bliver kaldt for indsugningstakt, anden takt, som bliver kaldt for kompressionstakt, tredje takt, forbrændingstakt, og fjerde og den sidste takt for udstødningstakt. Nu er vi nået til, hvordan man egentlig udregning af det arbejde, som udføres inde i stemplet. Altså det vil sige, at det er jo ganske normalt, at det er gassen, der udfører noget arbejde på stemplet. Og det kan vi finde ud af ved at benytte den her formel. Og formlen lyder således, så at arbejdet, som gassen udfører, det er lig med det tryk, der er inde i cylinderen, gange med volumeændringen, delta V. Og problemet, det løser man simpelthen ved at inddele eksempelvis den her graf i små stykker, det vil sige små rektangler, fordi at trykket er ikke konstant. Vi kan ikke bare bruge det som om, at det var en trekant, og så bare udregne arbejdet. Således. Men nej, vi skal inddele det i små stykker, og derefter udregne arbejdet for hvert af de små stykker, og så sætte dem sammen, og så får vi egentlig det samlede arbejde, som gassen udfører, når stemplet flyttes fra top til bund. Og som I kan se her i grafen, så desto mindre volumen er, desto større er trykket. Og det siger jo sig selv, for når stemplet presses opad, og når ventilerne er lukket, som vi kan se her, når ventilerne er lukket, jamen så stiger trykket simpelthen. Og det samme gælder temperaturen. Omvendt, når ventilen er åben, jamen så ryger det bare ud.
den anden vej. Det var så kort om en firetaktsmotor, hvordan den fungerer, og hvordan man udregner arbejdet. Det vil sige altså, det arbejde, som gassen udfører. Tak fordi du lyttede med. God fornøjelse. Eller ja, god fornøjelse. Vi ses næste gang, hvor vi har om Stirlings motorer, og det bliver sgu mega spændende.